to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Sørme om vores nisse ikke synes han skulle bruge vores toilet i nat, så ja, det var det vi fandt her til morgen. Kan du lyse, så vi kan gå tisse. Kom og tisse. Hot my. Hej. Hvad er det? Nu har det. Det lavede mine minne sig også i min bande. Ej, hvor ulækkert. Ej, har nissen lavet lort? Det skal han søfte hjernes. Skal jeg tage det her, Henrik? Ja. Ad, Nisse. Nisse. Ad. Godmorgen. Vi er næsten op her, når vi får tøj i morgenmad. Jeg kunne få tøj, jeg har ikke fået morgenmad nu. Nu tager vi lige gå. Fordi jeg ved ikke, om jeg kan huske det, men jeg fik et stenslag, da vi kan tage det sygehus. Og der bestilte jeg en tid, og det var den eneste tid i dag. Og nu har han heldigvis kommet og sagt, at han faktisk allerede kommer nu. Så nu skal vi ud til bilen og ordne det. Og pigerne får lov til at løbe løbehjul og lege fejl, hvis som helst. Jeg kan ikke gøre med mig. Nu gør det lige ondt. Jeg prøver. Du prøver? Ja. Sej. I er gode. Så det skal vi lige her nu. Der kommer en bil. Skal vi kigge på bilen? Vil I se på? Kom her og kig. Se, det var lige heroppe, det var. Nu kan man slet ikke se det, Anders. Det var lige her omkring, det var. Han har repareret det så fint. Er det ikke sejt? Nu går vi hen og bygger vores. Ja, så kører jeg bilen. Så går vi lige hjem igen. Kan lige lege. Tror I, nissen har været der i dag? Ja. Eller i nat, retter sig. Hvad havde han lavet ude på toilettet? Lovret. Havde han lavet produkt for det? Nej, hov. I har samme for en gave. Men ikke på den her. Men den lå jo derude. Ja. Så den lå jo ude på toilettet jo. Ej, det er whiteboard, Tusser. Ikke se. Skal vi se, om man kan få det med? Jeg fik også. Du har også fået whiteboard, Tusser. Ej, hvor sej. Den der, den kan man viste af med. Ej, det må vi prøve. Ej, har du lige tegnet den der op og ned? Kan du også tegne den næste? Kan du holde rigtigt på tusen? Nej. Er det svært? Nej. Hvad skal du følge lidt af det rigtigt? Så ryster du? Ja. Okay. Må jeg se, du kan tegne? Jeg kan ikke komme. Prøv at lægge den ned, når du gør det. Det hjælper heller ikke. Der er gerne blå med karkloden. Har du lavet pizzaen? Jeg kan kun lære bogstaver. Kan du lave bogstaver eller noget? Ej, hvad er det for mit bogstav? Du er god til at skrive dit navn. Jeg skriver ikke mit navn. Du skrev nogle af dine bogstaver, gjorde du ikke? Hov, har du lige gjort det? Sejt, ja. Så skal du også lave dem der, ja. Hvad? Du er god til at lave puslespil, ligesom Haley.
Det skal vi ikke spille. Ej, hvor har du lavet mange. Det skal vi ikke spille lige nu, for jeg sidder lige og arbejder på computeren. Mimi. Ikke så længe jeg arbejder på computeren. Mimi. Du er ved at lave, du er ved at lave puslespil, jo ikke også? Ja. Ja. Mamma. 4. Måske. 1, 2, 3, 4. Mm, der er mange. Vi er lige ude og gå tur, ikke også? Og så var det, at Zoe, hun har fået øje på det her. Zoe, hvad du siger, det er? Nej. Prøv lige at se, hvad det er. Hvad er det, du siger, det ligner? Englevinger, synes du, det ligner? Du vil gerne vise det? Det var det, jeg sagde. Ja. Er det flot? Ja. Så smukt. Bange. Så er vi på vej hjem til Magnus og Mikkel, ikke også, Pia? Glæder I jer? Åh, ja. Hvad er det, du har fået på? Et fodboldmål? Nå, der var nogle mennesker derhen. Ja.